Jeg skal til at strikke en Easy Edgy vest, og jeg har valgt garnalternativet R, men strikker også en tråd silkemohair med. Og jeg har selvfølgelig lavet en strikkeprøve, inden jeg startede, for at være sikker på, at strikkefastheden passer, for kun på den måde kan jeg være sikker på, at jeg rent faktisk rammer den størrelse, jeg har tænkt mig. Jeg vil nu til at slå masker op, og den første maske, den laver man som et lykkeopslag, sådan her. Og så skal den sættes på min pind, og der skal jeg have den løse garnende pegende bagud, og det garn, der hænger fast på garnnøglerne foran. Sådan her, og så strammer jeg det en lille smule, men ikke for stramt. Så skal jeg så slå resten af maskerne op, og der bruger jeg sådan et V-greb, hvor jeg tager fat i garnet sådan her. Så tilter jeg hånden lidt, og så fanger jeg garnet herinde imellem, og fanger den bagerste, og går ind igennem lykken, og sætter det ned på pinden, og det skal heller ikke være alt for stramt. Nu har jeg fået slået alle mine masker op, og så er det vigtigt, inden jeg begynder at strikke rundt, at jeg har sikret mig, at mine masker ikke snor på pinden. Så det er vigtigt, at opslagskanten hele vejen rundt ligger ind mod midten. Så jeg skal sørge for, at det ikke snor sig. Så derfor så gennemgår jeg lige pinden, så det ikke ligesom her for eksempel sidder sådan og snor sig rundt. Så det skal opslagskanten skal være mod midten. Nu er jeg så klar til at strikke rundt, og så sætter jeg en maskemarkør på starten af pinden. Og så skal jeg strikke rundt, og det skal være i drejet rib. Og drejet rib, så skal man starte med at lave en drejet ret, så i stedet for at gå ind i forreste maskeled, som man plejer med en ret, så går jeg ind herom i det bagerste maskeled og strikker en ret. Så bliver den sådan der. Så skal vi have en almindelig vræng og drejet ret, så om i bagerste maskeled. Sådan der. Jeg har nu strikket min rib færdig og skal til at skifte over på en tykkere rundpind, så jeg kan strikke rundt i glatstrik i mønstret. Og jeg starter tidligt med at fjerne min maskemarkør, og så skal jeg jo egentlig bare strikke glatstrik, og der strikker jeg bare med den nye pind i ret hele vejen rundt. Og så til sidst, så vil jeg have strikket alle maskerne over på min nye pind, og så vil jeg tage min mindre pind væk. Jeg er nu ved at være til slut på omgangen, og jeg tager min pind væk og sætter en maskemarkør. Jeg har nu strikket 2 omgange i diagrammet og er kommet til 3. omgang, hvor jeg skal til at lave mit farveskift efter de 2 første masker. Så jeg tager min nye farve og sætter til herom bagpå og lader den gamle tråd, kan man sige, den hvide tråd, falde ned. Og så samler jeg den blå op her og strikker 2 ret med den blå. Så skal vi have den hvide, så vi lader den blå falde ned. Blå falde ned og samler den hvide op. Så skal den blå frem igen. Så ned med den hvide, op med den blå. Og det er egentlig princippet ved hvert farveskift. Jeg har nu strikket de antal omgange, som der står i opskriften, og strikket frem til der, hvor jeg skal lukke masker af til ærmegab. Og det er de 2 masker over det blå, jeg skal lukke af. Så dem strikker jeg begge 2 ret. Og så den første, der skal lukkes af her, trækker jeg over
strikker den næste og trækker nummer 2 maske, der skal lukkes af over. Så strikker jeg ind til, at jeg har 2 masker tilbage på omgangen, og så lukker jeg dem af på samme måde. Jeg har nu lukket de sidste 2 masker af på omgangen, og jeg lader forstykkets masker hvile, mens jeg strikker videre over bagstykkets masker frem og tilbage. Jeg har nu strikket første pind ret på mit bagstykke, og skal nu til at vende, for jeg skal jo strikke frem og tilbage. Så jeg vender lige, og så skal jeg strikke frem, fordi det er jo glat strik. Og der skal jeg jo så have det til at passe med mønstret. Så nu kommer jeg til et farveskift til blå, så der lader jeg min hvide falde ned og samler min blå op og strikker videre med den blå. Og sådan gør jeg egentlig hele vejen hen, og så vender jeg hver gang jeg kommer til slutningen af pinden og strikker videre frem og tilbage. Jeg er nu kommet dertil, hvor jeg skal lave den første retpind med indtagninger, og det gøres ved at strikke 2 masker ret sammen på hver ende af pinden. Og ved hver ende, der skal man lige sno garnet, så jeg er kommet til en omgang nu, hvor den skal være helt blå, så i stedet for bare at samle den blå op og strikke videre med den, så skal jeg lige sørge for at låse den her ende. Så den tager jeg nedom, kan man sige, og samler den blå op og strikker videre med den. Og så laver jeg 2 masker ret sammen her. Så bliver der en indtagning. Sådan her. Jeg er nu kommet til en retpind, der skal være 2-farvet. For at det kommer til at passe bedst ind i mønstret, så strikker jeg de 2 første ret sammen med den blå farve. Og der er det så, at man skal huske at låse garnet om bagpå, sådan at den hvide kommer med op i niveau. Så den hvide ind over den blå, og den blå op. Og så strikker jeg 2 ret sammen og fortsætter i mønstret med den blå. Jeg har nu strikket mit bagstykke færdigt og skal til at sætte maskerne til hvile, og det gør jeg ved at sætte maskerne over på en ny pind. Så jeg flytter bare alle maskerne over på en anden pind. Jeg har nu strikket det første del af forstykket, hvor jeg på de første 12 pinde har lavet indtagninger på hver retpind, og nu skal jeg til at dele forstykket. Og det gør jeg ved at strikke videre på mit mønster her, indtil jeg kommer ind til midten. Der skal jeg så lave en indtagning, det vil sige 2 ret sammen, og så skal jeg vende arbejdet og fortsætte frem og tilbage på forstykkets venstre strop. Jeg har nu strikket den første del af forstykket og lavet mine indtagninger fuldstændig som på bagstykket, og så har jeg strikket videre i diagrammet på den første pind her, som bliver en del af den venstre strop, og strikket de antal masker jeg skal, og jeg er nu kommet til, at jeg skal lave en indtagning, det vil sige 2 masker ret sammen, og så skal jeg lade maskerne fra højre del af forstykket hvile, mens jeg strikker frem og tilbage, stadigvæk i diagrammet. Så her starter jeg egentlig bare og strikker tilbage i glat strik, vrang. Jeg skal nu til at strikke det højre stykke af forstykket, den strop, der går op til skulderen, og der skal jeg lave indtagninger på hver retpind, for at der kommer den her halsudskæring. Og en indtagning, den laver man ved at strikke 2 ret sammen i starten af hver retpind. Så strikker man vrang på
på vrangpinden tilbage igen, og det gør man det antal pinde, der står i opskriften. Jeg har nu strikket forstykket færdigt og skal til at sy sammen oppe ved skulderen med maskesting, og der har jeg taget maskerne fra forstykket sammen med de yderste masker fra bagstykket og sat på den pind, som for- og bagstykket er strikket med. Og så skal jeg til at sy dem sammen med maskesting. Og der vender jeg arbejdet sådan, at jeg har en garnende fra den bagerste pind, og det er så den, jeg vil til at sy med nu. Når jeg skal sy maskesting, så skal jeg sy med en lang ende fra den bagerste. Det har jeg lige klippet, så det jeg gør, det er at tage en garnende, som er cirka 4 gange så lang som det stykke, jeg skal sy, og så sætter jeg den til her. Og så er det den, jeg syr med, i stedet for den her ende. Sådan der. Og så skal vi egentlig sy igennem alle masker 2 gange. 2 gange på retpinden og 2 gange på vrangpinden, og det er så de steps, man gentager hele vejen hen. Før det, der er der lige en indledende manøvre, hvor man med garnet fra bagerste pind syr den her retmaske vrang. Og på den bagerste pind, der syr man den her vrangmaske ret. Og så er jeg klar til at kunne sy 2 masker på retpinden og 2 masker på vrangpinden. Sådan der. Så skal jeg sy. Jeg skal tage den her ret af, og jeg skal sy den her vrang og lade den blive på. Så ret af, vrang, blive på, strammer lidt til. Det er vigtigt at ramme nogenlunde den samme strikkefasthed her. Og så på den bagerste pind, vrang af og ret, blive på. Og strammer lidt til igen. Og så er det egentlig det, jeg fortsætter med hele vejen hen. Og nu er jeg kommet et lille stykke derhen af, og så kommer det altså til at se sådan her ud. Så det var ret af og vrang, blive på fra den forreste pind, og fra den bagerste pind, der er det vrang af, ret, blive på. Jeg er nu kommet til, at jeg skal til at lave ribkant her ved mit ærmegab, og det har jeg faktisk allerede gjort herover, hvor det kommer til at se sådan her ud, og hvor der skal laves en indtagning hernede for at få den her pæne afslutning. Jeg skal nu til at samle masker op i mit ærmegab, og der skal jeg starte her i bunden af ærmegabet, hvor jeg skal samle op i en aflukket maske, i mellemrummet og i den næste aflukkede maske, og så skal jeg samle op i hver maske hele vejen rundt. Og når man skal samle en maske op, så skal man gå ind med en pind eller en hæklenål, hvis det er nemmere at fange med, fra forsiden, og så fange mit garn heromme fra vrangsiden og få ind ud på forsiden, sådan der. Så det var den første. Så skulle jeg samle op her i mellemrummet. Så går jeg ind der, fanger garnet, og så skal jeg have en maske i den sidste aflukkede maske der. Og så fortsætter jeg egentlig bare hele vejen rundt i næste maske der. Og sådan fortsætter jeg egentlig bare. Jeg vil lige vise her, hvordan du samler en maske op i hver maske. Og her, der er den næste maske der. Og jeg har en maske der og en maske der, så jeg går ind i mellemrummet mellem maskerne og samler garn op fra bagsiden. Så har jeg det næste mellemrum her, samler op, og det næste mellemrum
Der. Og så kan I egentlig se her, hvordan det bliver pænt lige her i kanten. Jeg har nu samlet masker op hele vejen rundt og skal til at strikke den første omgang drejet rib. Og min første maske her er samlet op i den første aflukkede maske, og næste maske der er min midtermaske, som altid skal strikkes ret, så den vil jeg lige markere, så vi altid kan finde den. Den sætter jeg om her, så den sidder neden for den. Og så strikker jeg den første maske vrang. Så strikker jeg min midtermaske drejet ret. Og så fortsætter jeg på den første omgang i drejet rib. Jeg vil vise, hvordan jeg laver indtagningen her ved min midtermaske. Jeg har strikket drejet rib frem til en maske før midtermasken, og dem tager jeg så ret løst af sammen. Strikker den næste maske ret og trækker de 2 masker over den jeg strikkede ret. Sådan der. Så kan jeg så strikke videre på min rib. Jeg er nu ved at være færdig med min rib og vil lige vise, hvordan jeg lukker masker af. Jeg starter med at strikke de 2 første masker videre i drejet rib, og så skal jeg lukke den første af her ved at trække den over den næste her, strikker den næste maske videre, drejet rib og trækker over. Sådan fortsætter jeg bare hele vejen rundt og sørger for, at det ikke bliver alt for stramt. Jeg er nu helt færdig med at strikke vesten, og jeg vil vise, hvordan man hæfter ender. Og her har jeg en hvid ende, som jeg har sat på en uldnål, og der vil jeg så hæfte den op i noget hvidt garn, for at man ikke kommer til at få noget hvidt blandet ind i det blå, som eventuelt kan ses på retsiden. Så der gør jeg sådan her og trækker igennem her og trækker lidt op. Og det kan man ikke se her på forsiden. Og så kan man eventuelt lige køre det den anden vej igen også. Så jeg væver det simpelthen bare ind i noget andet hvidt garn her på vrangsiden. Og så kan jeg klippe enden her til sidst. Og så er den ende hæftet.